YouTube. Hvis den video udkommer, hvornår jeg tror, den gør, så har I ikke set ham her før. Og jeg skyper med ham. Siger jeg? Yep. For det her video... Hvad? Yep. Men... Den her video udkommer nok før den video, vi tog i går. Den udkommer i morgen. Den her video. Jeg ved hvilken video jeg er i gang med at udgive i dag. Episode 2 fra OF. Episode 2 hedder... What are me and you playing? Nå, kom. Vent lige, jeg skal lige ordne nogle ting i min indstillinger. Så der. Altså indstillinger i spillet. TNT, gå ind i TNT, det er sjovt. Men det er lidt sjovt, hvis der er en creeper. Man kan købe noget, som bliver til en creeper. Der er en creeper der! Der er en creeper. Spring og creeper. Creeper. Jeg tager min ko frem. I stedet for min gris. Jeg har kun 2 kæledyr. En ko og en gris. Lad os bare gå ind i portalen. Vi er sammen. Okay, det her er death tag. Wow, den der hjælp er sej. Den hat, han havde på. Den skiftede farve i regnbuens farver. Og i det her bane kender jeg det bedste campersted. Og jeg camper altid. Jeg ved godt, der er ingen, der gider at campe. Udover mig. Løb fra skeletterne. Ja. Og den tætteste person på mig er skelettet. Nice. Jeg camper lige nu. Hvor er du? Inde i et lille bitte hus. Og lad os sige, hvis en af os dør, så dræber vi ikke hinanden, vel? Vi dræber ikke hinanden, vel? Men du dræber mig ikke, hvis du vidste, hvor jeg var. Altså, hvis jeg finder dig, skal jeg nok lade være med at dræbe dig. Ja. De andre fra dit hold dræber mig. Helt klart. Nå, men det her er episode 13 af Mineplex. Nej, jeg har 13 episoder. Jeg nakkede en. Sejt. Jeg stod inde imellem 2 små døre og crouchede. Ja. Jeg kan se dit navn. Nu dør jeg. Jeg døde. Jeg se hvor jeg gemte mig. Herinde. Ja, men sådan der var lukket. Shift nede, så I kan se mit navn. Jeg kommer altid på første eller anden plads næsten. Men ikke i den her runde. Hej, det der. Farvel. Jeg døde. Hvordan kunne vi dø? Som skeletter. Jeg døde. Jamen, det kunne vist være rigtig stykke mange, der var på en gang. Jeg er bag dig, tror jeg. Ja, jeg er bag dig. Nej, det er ikke dig. Hvor er henne egentlig? Der er der en. En Steve. En med Steve-skin. Ikke en af dem, der går nær med Steve, hvor han er død. Nej, bare det originale Steve-skin. Men han er ikke noob. Han lader som om han er noob. For 1,8 har han ikke det skin mere. Som noob.
Hvor henne? Hvor lave det parkour. Det er ikke det, jeg er bedst til. Ja, men jeg klarer det. Der er ellers at være med i ringen til parkour. Og nu har jeg fundet ud af, hvordan man kommer herop. Det er ikke engang svært at komme herop på træet. Det er øverst i træ. Det er ikke engang svært. Og jeg har fundet en spiller. Der er kun 4 tilbage, og jeg har fundet en af dem. Jeg er lige i hælde på ham. Han kom på første plads. Der var ingen noget at dræbe ham. Han er sikkert et halvt jern tilbage eller noget. Nå. Okay, Super Speed. Lad os spille 2. Skal vi team op? Ja. Kan jeg finde brawler? Hvad? Jeg fandt en treasure chest. En skattekiste, mener jeg bare. Jeg fandt en skattekiste. Ja, nu har jeg også købt brawler. Ja, 2000 gems. Den er rigtig god. I stedet for at udlægge et hul, så udlægger den de rundt om og den under. Altså som en firkant. Altså alle dem. Jeg ved det godt, for jeg har set det. Nå. Okay, nu er vi gået i gang. Hej du der. Men jeg har bare fornemmelsen af at dør med det samme i den her runde. Ja, det gjorde jeg. Jeg plejer ellers at være god. Ja, jeg har set det i Minecraft. Nå, jeg leder efter dig. Og der er du. Ja, jeg var på vej, men... Pas på! Der var ikke lige stået efter det der. Og bare heldigt. Og du kan også bruge lige med at klikke på den anden knap. Højre klik eller venstre klik. Jeg kan ikke det med højre og venstre. Så kan du bruge lige og flyve. Det så jeg. Men hende der nakkede dig, hun ved også. I det mindste kom du ikke på sidste pladsen som mig. Nå, men uheldigvis. Hey, kender du en server, som hedder AEM? Det er den mest populære server i Minecraft. Nej, for jeg har det, så kan jeg ikke udgive den her som Mineplex episode jo. Og så skal jeg begynde på en ny serie. Nå, men vi kan du lige slå dit kamera til, så jeg kan se dig? Ja. Hey? Hey? Minecraft. Ja, den er lige lavet. Nå, er du gået ud af banen? Nå, jo, så gør jeg også. Det er også. Og må jeg vise den ting, man kan med de her fakler? Prøv at se. Jeg står oven på faklen. Ikke sagt, jeg kan stå oven på faklen. Normalt går man bare igennem dem. Prøv Castle Siege. Nej, Castle Siege. Der kan være 100 personer inden. Kan vi ikke spille det her først? Jo, Draw My Thing, den er rigtig sjov også. 3, 2, 1, nu! Ja, så er det sjovt det her. Ja. Jeg kan ikke sige dig. Vi er igen i den samme. Fordi jeg blev teleporteret lidt længere tid efter. Lobby 1! Mand, jeg ønsker at rang ultra. Hej! Jeg ønskede, at jeg var hævet. Ja. Og lad os få mig.
Det er forkert side, det der. Nej, det er Den kan jeg ikke helt huske. Men prøv bare at komme her. Der var kur herovre. Ved du, hvad man får for at klare den? 8.000 gems. Man får 8.000 gems, hvis man klarer det her. Jeg ser her i morges, så en video, så der skulle på den her. Den er faktisk ikke så svær igen. Du må bare ikke prøve at udlægge en svamp, så rører du helt ind i svoren igen. I midten af svoren. Eller en uld. Respekter reglerne. Ellers bliver det smidt ud. Prøv at se, hvor langt jeg allerede er kommet. Det er parkour. Prøv at se, hvor langt jeg er kommet i parkour. Nej, nu dør jeg også. Nå, hvor henne? Jeg ved, det er bare en svamp. Så er jeg i midten af sporen. Hej. Okay. Følg efter mig. Hvor er du henne? Der er du. Hey, jeg har ikke brugt Mindstrike før, egentlig. Castle Siege. Den, hvor der er rigtig mange inde. Server 1. Ja, vi er inde sammen. Okay, vil du være en, der dræber de levende og skal dræbe kongen? Du får vist flere 1000 gems for at dræbe kongen. Og det kan du gøre i en enkelt runde. Eller beskyt kongen. Jeg er beskyt kongen. Jeg har fået købt den her allerede før. Jeg har 2166 gems. Ja, jeg kan kun lade kasse på marken, men Ja. Ved du, hvad det gode er? Ved at være den jeg er? Ved du, hvad det gode er ved at være Castle Knight? Se, hvor jeg er henne. Kig her. Jamen, der er en kummel deroppe. Du ved godt, du har en chest. Så i det sekund, se, så hopper du på den, inden den forsvinder. Eller skal du bruge den svære metode. Ja, det er godt, mand. Ja, nogle gange kan det være svært. Hvad er den svære metode? Det kan jeg vise dig. Det tager 10 sekunder. Det er lige lidt langt ud. Se. Nej. Det tager præcis 10 sekunder at udlægge. Det gør jeg også. I mindst er vi sammen. Nej, jeg går ud. Af banen. Ja. Seriøst? Ja. Nå, så går jeg også ud. Altså, lobby 1. Jeg prøver lige at skrive den der GPDK. Det var igen. Skal vi gå derhen i den? Øjeblikket, se om vi kan se det. Vi kan ikke TP derinde, mener jeg. Jamen, der står altid kan slow hosting. Nå, men vi skal ikke spille derinde. Det her er en Mineplex-video, jo. Jeg trækker mig bare. Skal jeg høre Ja, og se? ja. Okay. Det ville være sejt, hvis vi kunne se en anden skærme i stedet for os. Ikke? Så vi kunne se, hvad vi hinanden laver. Nå. Nå, jeg er lobby 1. Ja. Jeg var i 22. Ej, jeg laver det lidt med. Hvor var fint? 3, 2. Vent, du skal lige vente. Prøv at klikke på skelettet. Den med 4 på. Jeg har klikket.
Og ved du hvad, jeg har fundet ud af? Prøv at løb derud, når præcis 10 sekunder. Så sprinthop. Så går det lige præcis nå herud. Og kan nå ned uden at blive teleporteret tilbage. Tænk at der er nogen, der interesserer sig i præcis sekunder, hvor lang tid det tager. Det er mig. Jeg skal tegne. Hvad skal du tegne? Hey, Sig, jeg kan ikke skifte farve. Sådan der. hvad skal du tegne? Netter. Skal vi ikke sige, at vi skal sige, hvad man Ups. skal tegne til hinanden, så de kan få en, der har gjort det. Ja. Nogle er jo farveblinde. Ligner det ikke egentlig, synes du? Never. Synes du ikke, det ligner? Der er kun 2, der gætter, og jeg var den første. Synes du ikke, det ligner? Eller lige noget? Hey, jeg har faktisk mødt dig herinde før. Har du? Jeg er i mange dage, og jeg mødte dig. Nå? Hvad laver hun? Alpehue? Laver hun en alpehue? Nej. Kurven. En krone. Nej. Lava. Se et eller andet. Okay, det slutter på H. Se. Hvad står der? Couch? Hvad er det? Han er AFK. Hey, ved du hvad AFK står for? Det står for Away from Keyboard. Det betyder væk fra tastaturet. Okay, det ved jeg, hvad det har. Nej, det kan der ikke stå. Ja. Nej, det kan der ikke stå. Kan du se, hvor langt ordet skal være? Ja. Er det en digt, den tegner inde i dens mund? Og Ja. hvad laver han? Campfire. Det er et bål. Det er dig. Hvad er det? Claus. Se. C-L-O-U-D. Jeg aner ikke, hvad jeg skal tegne. Jeg har gættet allerede. Lav baggrunden helt lyseblå. Og så en hvid sky. Du ved godt, du bare kan bruge spanden, ikke? Prøv at bruge spanden. Ja. Det er egentlig ret pænt. I forhold til, hvor lang tid du havde. Nå, men jeg gættede det også. Vi har lige mange point. Ja, vi har begge to gættet i, og vi har begge to været deroppe. Hvad er det? En abe? Monkey? Nå, Luigi. Nej, ikke Luigi. Ja, det kan godt være Luigi og sådan noget. Men så er det... Go take a screenshot. Snow og Snifnuk. Det var Snifnuk. Prøv at se, hvad jeg skrev i chatten. Twitter. Det sidste... Nej, det er ikke sidste runde. Der er mange runder.
Sommerdag. Okay, det slutter på en bird. Den anden. Nej, det kan det ikke være. Prøv at se, den har vinger. Nej, det er en kroneagtig noget. Wonder Womans kroneting. Ja. Det kan ikke være... Det kan ikke være sommerfugl. Og det er Batmans logo. Batman. Batman. Jeg gættede den. Nåede jeg det ikke? Det var så tæt på. Hvordan kunne vi ikke se det, egentlig? Seriøst, hvordan kunne vi ikke se det? Men det er meget kreativt lavet. Jeg forstår ikke, hvordan de har gjort, så at man kunne tegne sådan et vejr. Okay, han er ikke AFK. Han er lige sprød. Se, hvad jeg skriver i chatten. Det altså, det ligner det, jeg lige har skrevet. Nå. Nå. Lysestage-agtig noget, tror jeg. Det er 2 ord. Det er 2 ord. Det sidste år startede med P. P startede det sidste ord med. Basketball. Nej, det kan ikke være basket. Nej, det kan heller ikke være det. Det ligner altså en basketball i starten, ikke? Ja. Men han er dårlig til at tegne. Det er pumpkin pie. Det er mig. Det er en bombe. Ups. Ligner det ikke? Hey, ved du, jeg synes, vi skulle gøre, når jeg også to? Så tegner vi noget, der slet ikke ligner noget helt andet. Så det kun er så, du kan gætte det. Ja. Okay, hvad tror du, det kan det være på de ord, mand? Lama var ikke der gættede på. Se, hvor jeg er henne. Jeg er under hende. Ja. Jeg synes, det er mega kreativt lavet med den her. De der to stolpe. Ja, hey. Og jeg tænkte lige, at du kan komme ind på den server, jeg har lavet. Men jo, den er ikke blevet officiel endnu. Trafiklys, det kunne jeg godt have gættet. Kunne du ikke også? Og nu er der dans. Men altså, når serverne er ude, så er det rigtig meget gerne skrive. Nå, hvad? Ja, det vil jeg gerne. Hey, kender du godt Robin Samse? Ja. Robin Samse? Ja, de personer, kender du dem? Ja. Ja, kender du godt Twitch? Det er et sted, hvor man kan se live videoer. Hvad er ordet? Carrot. C-A. Hvad så? R-R-O-T. Okay, så tegn noget, der slet ikke ligner. Tegn en dæk. Eller noget. Ja, den god idé. Det er
Nu har vi lige mange point igen. Nej, vi har lige mange point. Jeg har aldrig kommet i top 3 før, faktisk. Det kommer på grund af, at jeg fortæller, hvad det er jo. Ellers vil ingen af os være så højt oppe. Jeg ved, hvad det er, man må have MCS. Ja. Okay. Har I senere i dag inde på OF-serveren, ikke? Ja. Der laver et giveaway. Førstepladsen får 1 diamant og 2, hvad hedder det? Nej, førstepladsen får 1 diamant og 3 ender pearls. Det er ret godt, ikke? Andenpladsen får 2 ender pearls, og tredjepladsen får 1 ender pearl. Og 3 ender pearls. Hey, jeg ser det på min hund. Ja. Men jeg føler, om det er svært eller noget. Ice shard eller et eller andet. Snow. Og sniff nu måske. Snow. Seriøst. Sword, snow. Attack! Okay, wrong thing again! En radar! Den radar! Ja, et øjeblik. Jeg ser, om jeg kan hun har så du kan se ham. Et øjeblik. Jeg ser, jeg kan min hund herind, så du kan se ham. Mansion. Ja, men min hund sover. Og det gør min mor også. You're creepy. Hold da se. Okay, jeg har både lavet en lige streg. YouTube, hvad hedder den nu? Det her kommer i hvert fald ikke til at blive en kort video. Det kommer nok til at blive en del af alt det. Men jeg kan bare klippe i det, så I bliver til flere videoer. Fordi der er ikke mange. Skal vi lave en lang video med masse forskellige server? Jo, men vi har med forskellige server. Ja. Den skal bare hedde Minecraft Awesome Gaming, ikke? Jo. Altså, det er meget mange timer. Så klipper vi et. Jeg har prøvet at se helt en video af GGVK, altså Gameplads.dk. Ved du hvad? Og der kunne man træde deres snyd, vi fik lige mange point. Og jeg ligger der over dig. Okay. Lad os gå ud. Så er vi gå ind på Mix Vacation. Først lobby 1. Men jeg kan ikke huske, hvad jeg vil sige. Hvor er henne? Jeg er lobby 1. Hej. Kom med mig. Og der er en, der har fået en treasure chest. Jeg har faktisk mange treasure chests. Men man har ikke nogen nøgler til dem. Se, der er en nøgle derovre. Det er en ekstra nøgle. Jeg er den med 15 inde på 10. Mix Arcade. Der er 15 inde. Altså, hvorfor ikke den, der hedder lobby? Nej, server 6? Det er 6. Ja. Mix Arcade. Ja. Hvilket hold kom du på? Blue. Jeg kom på rød.
Men det her er ikke sammenspil. Vi dræber hinanden. For jeg er bare hyrden. De andre er dem, der går ud og får formene. Jeg er bare den, som gør, at de bliver taget af formene. Hvad nu hvis der er nogen, der smitter af ind på dig? Så dræber jeg dem. Hvis du ser dem. Men jeg ser alt. Vi har allerede 2 får. Prøv at se, hvor godt det går, der teamwork. Du kan ikke. Og de fleste kan ikke engang se mig. Fra den vinkel, dit hold er min er. Men jeg vil gerne have 5.000 og købe det, der er i den her. Hvad? Jeg vil gerne have det til 5.000. Det kæft til 5.000 i den her bane. Men det er godt. Det er sjovt, mener jeg bare. Man kan samle ikke bare for, man kan også samle andre spillere op. Hvad for et kæft? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Ja, men vi dræber hinanden. Nej, det gør vi ikke. Nej, du tager ikke nogen af vores får, så dræber jeg dig. Og mit hold vil nok gerne dræbe dig. Det er kun mig. Hej. Du tager ikke... Hvordan kan du stoppe sådan? Du skal højreklikke. Det er ikke mig, der gør det. Du skal højreklikke med øksen. Eller den anden klikker slå-knappen. Den anden knap. Så brug leap. Det kan alt på Mineplex, hvor han økse kan det. Alt. Det hedder leap. Sådan der, så dræber jeg en. Næste får kommer om lidt. Jeg går ud og tager det. Der er nogen, der prøver at tage vores får. Og der er også en, der var lige ved at tage vores får. Hvis det ikke var for det her basket leap, så ville vi have mistet et får. Eller 2. Dø du der. Jeg er ved at stjæle 2 får fra gul. Sådan der, det har jeg lige gjort. Nu har vi 2 får mere. Og gul har kun 1. Hvordan de var uopmærksomme. De var det her slet. Jeg kan ikke bruge liv lige nu. Svært. Nå. Jeg dræber dig ikke, jeg står bare. Hej. Så tager jeg ikke nogen vores får. Vi har lige mange får. Men det, pas på, der kommer en. Nu kommer mig. Okay, 2 til at passe på formen. Ved du? Jeg skal overtage noget fra Google. Du var klog. Jeg sagde Google. Men Google burde tage noget fra os. Nu. Oh fuck, Google no pig. Nu skyder 6 pile ad gangen. Vi skyder 6 ad gangen. Wow, han hacker. Der er en, der hacker på Google. Kan rød klare det? Okay, det kan jeg godt. Og inden for blå, prøv at tage vores for. Men det er ikke dig, så jeg dræber dig. Og sådan der. Og vi har begge to lige mange får igen. Google, prøv at tage.
Men det har jeg stået fra. Ja. Det er noget, man kun kan med Max. Blå vandt. I vandt med 1 forår. 1 forår. GG. Good game. Nå. Bacon Brawl. Jeg har købt Baby Pig Kit. Det er en lille gris, har jeg købt. 2.000. Det er altid gratis. 2.000. Og du har fundet 7 TNT. Og 5.000. Altid sådan. Jeg er så inde i arcade. Men det er ikke det værd. Hvilken bane er det? Ja, den bane elsker jeg. Jeg taber aldrig den her bane. Jeg kæmper altid den her bane. Ha! Mindre jeg ikke den bane. Jo, det er den bane. Forkert. Jeg skal over i den anden ende af banen endda. Men er jeg en normal gris? Er jeg en normal gris? Eller er jeg en normal gris? Jeg er ikke en tyk, altså jeg er ikke en babygris. Jeg er en normal gris. Og så dør jeg. Som min nævnt kan høre, så er han godt sur lige nu. Mig? Ja. Nej. Nå, men... Vent lige. Følger du mig på YouTube egentlig? Ja, jeg følger dig i går. Altså, ser du alle mine videoer, eller? Ja, jeg liker nogle af dem. Så du er faktisk min første fan. Jeg har kun 2 fans. Men subscriber du mig også? Ja. Jeg har ikke tjekket min YouTube-kanal. Ja. Jeg har ikke tjekket den siden i går, for jeg skulle jo i seng. Så jeg havde ikke tid til andet end at gemme videoen. Så jeg kunne ikke tjekke min YouTube-kanal. Nå. Men jeg kan allerede fortælle dig, hvor lækker jeg. Jeg lækker helt ekstremt. Jeg kan udlægge blokke, lagene bevæger sig ikke, spillerne bevæger sig ikke. Hallo? Er du stadig? Ja, jeg røg ud af banen. Hallo? Sådan der. Jeg røg ud af banen. Ja. Jeg røg ud. Ja. Ja. Du vil gå på en anden server. Den anden lobby. Jeg mener, jeg har spillet Blackhorn. Prøv det. Nej. Ja. Kan vi ikke gå på Rigtigt? Jo, så kom vi i lobby 1 og sige farvel til YouTube. Så laver vi en ny video. Nej, det bliver bare en lang video. Ja, men vi laver... Men den her video skal være en separat video, den her. Kom ind til lobby 1. Og kom op og stå på faklen med mig. Og ham her, den fede gris. Jesus-grisen faktisk. Se, jeg står oven på faklen. Ja, jeg da også. Ja. Så er det sjovt. Det var for den her video. Tak for at I så med. Siger. Og ved du, hvad mit kendetegn er? Gamecast.dk er GG. Ikke? Mit er GG med 4 G'er. Boom! Siger